Etniske minoriteter udgør lidt mere end 4% af den danske befolkning. Men i forsvaret fylder den samme gruppe kun godt 1%. Jeg synes selvfølgelig, at vi også skal op på 4%. Hvis der er sådan 4% i samfundet, så skal der også være 4%. Det er det bedste at have dem inde i systemet, og så kommer de i gang. Det gør de, Jan. Ja, det prøver jeg nu. Jeg har været med Lynx-helikopter. Jeg er uddannet som ingeniør. Jeg har 15 års erfaring fra Irak. Jeg har mødt nogle folk, som har noget imod mig. Men jeg er meget tålmodig. Man kan jo aldrig benægte sine rødder, så jeg er selvfølgelig stolt over, at jeg er tyrker. Og jeg er også lige så meget stolt over, at jeg er dansker og kan bidrage til det danske militær med min viden. Man kender ikke forsvaret sådan som helhed, så de tænker, at forsvaret det er krig, død og ødelæggelse. Og hvis de prøver på at søge en karrieremulighed i forsvaret, så kan de risikere at blive sendt til Somalia eller Afghanistan og bekæmpe imod deres egne, inden for deres egne rækker. Og det er simpelthen mangel på videnskab, og det er det, der er skeptisk på det område i hvert fald. Så siger de, arbejder du til den danske forsvar, for eksempel ikke? Hvor du arbejder for den danske forsvar? Folk går til krig, danskere går til krig i Afghanistan, siger de for eksempel. Eller i Irak i sin tid. Jeg får modstand fra familiens side af. Altså ikke så meget fra venner og kammerater og sådan noget, de bakker mig op omkring det, men når man så sætter om ens egen mor, og ens egen mor, der skal give råd, så er hun meget skeptisk og siger, at nu skal der altså ikke ned og kæmpe imod muslimer. Muslimer kæmper ikke mod hinanden. Men faktisk er jeg heldig. Altså, jeg har nogle venner og min familie, de kan godt forstå, hvad jeg laver jeg. Som shia-muslim og forfulgt af Saddam Hussein, så flygtede Faiz til Danmark for 11 år siden. Hans store erfaring som helikopteringeniør er nu med til at holde de gamle Lynx-helikoptere i luften. Men det var mere held end forstand, at Faiz endte i forsvarets materieltjeneste. Jeg kender nogen, som har det samme uddannelse som mig. De fik ikke en chance til at få nogen job eller arbejde i arbejdsmarkedet. Jeg betragter mig som en heldig mand. I de 11 år Faiz har været ansat, er det sproget, der har været den største udfordring. Ja, mens jeg arbejder, så jeg har lært sprog undervejs. Så jeg kunne godt sige, at folk bliver trætte, når de hører til mig, når de hører på mig. De bliver hurtigt trætte, så de vil ikke snakke med mig. Så bliver det lidt lukket ud i nogle steder og nogle. Süleyman Dikmen er født i Danmark af tyrkiske forældre. Han er både dansk og tyrkisk statsborger, og han har aftjent værnepligt i begge lande. Som sergeant og ansat i militærpolitiet, så anvender forsvaret ofte Süleyman til at komme i kontakt med unge med anden etnisk baggrund. De unges skepsis over for forsvaret skyldes ikke bare fordomme og modstand på grund af kultur og religion. Ifølge Süleyman så spiller penge en stor rolle. De vil ikke sætte deres egen liv i fare for så få beløb. Og så er det meget risikofyldt for ingen penge nærmest. Så kan det bedre betale sig at være politibetjent i det civile liv. Altså hvis de skulle for eksempel tage en militærpolitiuddannelse, som jeg har taget.